Hej alle sammen, og velkommen til den længe ventede kamp. Damian mod Alfred. En rematch, som mange har ventet på, efter en lang tids social medie beef. Selvfølgelig har vi udfordreren. Damian kæmper for sit fædreland, Polen, uden rigtig at have en far, men selvfølgelig kommer med en baggrund som med brasiliansk jiu-jitsu og er klar til endnu en kamp. Og som han har sagt på sociale medier, Alfred kan sutte mine boller, for jeg er til mænd. I ser derude mig selv afkode. Og selvfølgelig så har vi champion, undisputed, Alfred Skovhauge. Selvfølgelig en meget dramatisk kamp, sidste kamp, som sluttede i en vicious knockout, som så Alfred få det her bælte. Selvfølgelig, de har begge to været meget lukket i, hvordan de har trænet, så det er spændende at se, hvordan de begge to har forbedret sig den her gang. Her har vi Tale of the Tape. Begge to 18 år gamle, med Damian en stor både højde og reach advantage, og er tungere også. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And when the action begins, our referee in charge of the Octagon, Dan Miragliotta. And now, this is the moment UFC fans around the world have been waiting for. Live from the sold-out Madison Square Garden Arena in New York City, it's time! 5 rounds for the undisputed UFC welterweight championship of the world. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a kickboxer, making his professional debut here tonight. He stands 6 feet 3 inches tall, weighing in at 165 pounds. Introducing the challenger, Big Daddy. And now, introducing the champion, fighting out of the red corner. This man is a boxer, making his professional debut here tonight. He stands 5 feet 11 inches tall, weighing in at 156 pounds. Fighting out of Copenhagen, Denmark, presenting the reigning, defending, undisputed UFC welterweight champion of the world, El Terrible. Ja, det var selvfølgelig Bruce Buffer med announcement. Og vi har selvfølgelig alle sammen ventet den her kamp. Og de vælger ikke at touch gloves. Meget spændende. Og lad os se, hvordan den her kamp kommer til at spille ud. Og så er vi i gang med den første runde. Selvfølgelig begge to orthodox fighter. Og lad os se, hvordan det sker. Og allerede er Alfred stunnet. En flying back fist. Og en fantastisk kick af Damian. Og det ser ud til, at han starter meget mere aggressivt ud. Med både nogle... og et axe kick der også. Alfred han dodger nogle af slagene. Slipper nogle af dem. Men han virker meget presset fra første sekund af kampen. De begge to misser lidt spark her. Og det virker til, at Damian han også bruger lidt mere energi på Alfreds krop. Og et fantastisk spark igen. Og endnu et spark, som egentlig virker til at gøre Alfred skræmt på en eller anden måde. Og et godt leg kick også. Men der får Alfred fantastisk uppercut. Og har egentlig fået Damian til at ligge nede.
Du kan se, nu har Damian selvfølgelig baggrund i brasiliansk jiu-jitsu, så sådan en kamp på jorden med Alfred nok ikke det, han bekymrer sig mest om. Men det virker til, at Damian har forbedret sin striking game rigtig meget. Og lige nu virker det til, at Alfred han nok er lidt overmandet af øjeblikket, fordi han får ikke særlig gode shots ind indtil videre. Og der har vi takedown attempt. Damian han stopper det rigtig godt, og har ham egentlig i en clinch. Og Alfred kommer ud af det. Fra start af har de begge to været meget aggressive. For mig i hvert fald har Damian haft lidt en overhånd, men begge to har fået nogle gode knockdowns. Og begge to har været meget varieret i både spark og slag. Og Alfred, der en rigtig god kombination af Damian her. Og prøver at få ham ind i clinchen. Får ikke rigtig noget ud af det. Alfred kommer ret hurtigt ud af det. Og et godt uppercut også. Men jeg synes man kan se, selvom Damian han nok måske er mere aggressiv, så er han stadig mere tålmodig med at vælge de rigtige shots den her gang. Hvor han var meget mere desperat i første kamp. Hvor jeg ikke rigtig ser en særlig stor ændring i Alfreds gameplan. Han går efter de her varierede både spark og slag. Selvfølgelig prøvet med et takedown eller to. Men virkelig meget ens som den første kamp. Og et rigtig godt frontkick af Alfred. Går også lidt til kroppen. Og de begge to klarer den ud af første runde. Her ser vi nogle af highlightsene. Damian der er hovedfronten i det her highlight reel. Men der kan man se et rigtig godt double jab af Alfred også. Og et rigtig godt body kick. Indtil videre en fantastisk kamp. Meget spændende. Og meget anderledes Damian, vi ser den her kamp end forrige kamp. Så har anden runde i gang. 5 minutter mere. Alfred går med det samme efter et body kick. Og en rigtig god overhand af Alfred. Sad ikke helt så meget i skabet, som Alfred måske har haft lyst til. Og egentlig godt for Damian selvfølgelig. Og en rigtig god straight. Det er som om de aflæser hinanden rigtig godt, men tager den også lidt med ro. Et par rigtig gode slag kommer her fra Alfred. Det virker til, at han er blevet lidt mere comfortable i den her omgang. Og griber bodykicket der. Men det ser rigtig godt ud for dem begge to. Som sagt ikke lige så meget forandring i Alfreds spil her, som den store forandring der er i Damian. Og får en rigtig godt højre hook ind på ham. Og en spinning backfist, der sætter ham ned på jorden. En meget, meget spændende, meget anderledes Damian. Og man kan se meget mere mixed martial arts i stedet for bare boksning. God albu. Godt body uppercut. Og endnu en fantastisk spinning backfist, men Alfred får ham igen. Og endnu et takedown attempt, som egentlig er stoppet af Damian. Meget interessant. Og god straight. Og et fantastisk uppercut. Og Damian han virker til at være stunnet. Og bløder nu ud af sit venstre øje. Damian er måske lidt chokeret over, at den bare kom. En fantastisk uppercut af Alfred. Ja, Damian han ser ud til at tage den lidt mere med ro. Forsøger med lidt mere lige skud. Så han kan holde sin guard op. Og Alfred han holder egentlig bare sin distance, til han kan finde det rigtige skud.
Og en rigtig god straight af Damian. Det husker Alfred på næste gang, han prøver at sparke ham i benene. Og igen, de bytter bare med de her skud så godt. Der er ikke en, der slår bedre end den anden. Det er begge to meget dominerende. Og her, hvis du spørger mig, har de begge to nok vundet en runde. Damian vandt runde 1. Alfred har ikke klart vundet den anden runde her. Så en meget lige kamp. Meget mere lige kamp, end vi så i den første kamp. Selvfølgelig her, hvor Damian fik det her spinning back fist, så det kan faktisk godt være, at dommerne ser det som et win til Damian, den her runde. Hvilket selvfølgelig gør det lidt mere besværligt for Alfred, for så skal han i teorien vinde de resterende 3 runder, eller så skal han selvfølgelig gå efter et finish. Hvilket jeg tænker for dem begge to, efter al den beef, de har haft på sociale medier, nok er det, de begge to vil. De toucher godt nok gloves den her omgang. Måske har de fået lidt mere respekt for hinanden, efter at komme ud af den her anden runde, begge to. Hvor den selvfølgelig stoppede sidste gang. Rigtig godt hook af Damian. Og Damian, han virker til at være meget mere afslappet i den 3. runde her. Og rigtig godt spark, der egentlig får Alfred ned. Og han har ham i clinchen op ad buret her. Og det var ved at blive virkelig farligt for Alfred der, med et rigtig godt sidekick fra Damian, der bare lige præcis misser. Selvfølgelig har Damian den her range advantage, som Alfred selvfølgelig også skal tage sig af, eftersom han kun er 5'11". Men stadigvæk rigtig godt forsøgt af dem begge to indtil videre i kampen. Et godt double jab fra Damian. Sætter lige Alfred på plads. Siger til ham, at han ikke kan være inde i den her lomme uden at blive straffet. Et fantastisk uppercut. Og her får han den polske magi lige i ansigtet. Og endnu et fantastisk uppercut. Det ligner, at Alfred han gik for et takedown, og Damian vil ikke have noget med det at gøre. Og det virker til, at Alfred han blev lidt chokeret over de her slag, som Damian kom med, og et godt spark i kroppen også. Og spark i benet, og det er en helt anden Damian, vi ser. Og et fantastisk spinning kick her af Damian lige i smasken. Og hvordan Alfred stadig står op er et mysterie. Hvordan han kan klare det. Men han bliver ved med at throw. Han er ikke bange, Alfred. Og en fantastisk overhand af Alfred. Og nu er det Damian, der er på den receiving end af de her slag. Og det regner sådan set med slag fra dem begge to. Og de begge to modtager og giver en masse fantastiske slag. Og endnu en fantastisk uppercut, der så bliver efterfulgt af et body shot, der nok egentlig chokerede Alfred lidt mere end slaget gjorde alligevel. Ja, og Alfred han får takedown, men det er lige i slutningen af runden, så vi ser ikke rigtig, hvad det leder til. Rigtig interessant 3. runde. Og det er selvfølgelig svært at sige, hvem der vinder. For mig i hvert fald, så vil jeg nok egentlig også give den her til Damian, hvilket putter meget pres på Alfred. Du kan se det her smukke spinning kick lige til ansigtet, hvor man egentlig er lidt i tvivl om, hvordan Alfred han overhovedet kommer til at rejse op fra den der. Men det gør han faktisk med det samme, hvilket man selvfølgelig bliver nødt til at respektere. Lige smasken. Her har vi 4. runde. Selvfølgelig den længste runde. Længst de er kommet ud indtil videre. Starter ud med egentlig at stirre lidt på hinanden. Og jeg tænker, at det i virkeligheden handler om
og sende en besked. Og det gør Damian absolut med det der spark. Og går efter, og endnu et spinning backfist. Men Alfred, han slapper af. Keeping it cool. Og en Superman punch af Damian. Ud af ingenting, så får han en øjne straight, der ligger ham ned igen. Og har han fået 3 knockdowns allerede inden for det første minut. Og Alfred, han er meget presset her i starten af 4. runde. Nogle knæ i clinchen. Men det gør Alfred træt. Han blev træt af at få alle de her slag. Også i kroppen. Og det ligner sådan set, at Damian rent faktisk har ham på cardioen her. Selvom han både er større og vejer mere. Hvilket selvfølgelig giver udtegner til, at Damian han har trænet sig endnu bedre op til den her kamp. Specielt end han gjorde før. Og her ser man egentlig Alfred nede igen. Og egentlig prøver noget ground and pound. Men der sker ikke særlig meget, at Damian sparker ham væk. Hvilket ikke er overraskende. Og et forsøg på et Superman punch her. Og det er faktisk interessant, at Alfred prøver nede på jorden med Damian. Som Damian nok ikke bør have et problem med. Eftersom han selvfølgelig også har trænet meget brasiliansk jiu-jitsu. Og ligesom har erfaring med at være nede på jorden. Mere end en bekendt for mig i hvert fald Alfred har. Som vi kan se. Holder en god afstand. Og et Superman punch og et hook. Sender Alfred direkte ned igen. Og al den selvsikkerhed som Alfred han har opbygget i den anden halvdel af 4. runde. Er ligesom bare blevet slået ned igen. Efter Damian rammer ham med endnu et Superman punch. Man kan se Alfred, han prøver ligesom at rette den her reach difference ud med nogle spark. Selvfølgelig er hans ben længere end hans arm. Og og en fantastisk headkick af Alfred. Som egentlig stunner Damian. Som egentlig kom fuldkommen out of nowhere. Men et fantastisk right overhand af Damian, der sender Alfred ned igen. Og en fantastisk slutning på 4. omgang. Og den her runde har absolut set slem ud for dem begge to. Men især Alfred, som nok er blevet lagt ned 5-6 gange i den her runde. Og det er bare meget interessant, hvordan i alverden den her kamp kommer til at afslutte. Om det kommer til at skulle gå til dommerne, eller om en af kæmperne kommer til at afslutte kampen. Selvfølgelig udfordrer dem begge to på deres stamina og deres cardio til at gå til 5. runde i den her meget spændende kamp. Og her er vi så. Skorhake versus Bojanovski 2. Hvem vinder kampen? Alfred starter lidt mere aggressivt ud, end han har gjort i de fleste. Men et fantastisk axe-kick af Damian igen. Og har ham nede på jorden. Og det ligner med de her hammerfists, at han muligvis afslutter kampen her. Men Alfred kommer op og stå igen. Meget interessant. Og double jump. Simpelthen KO Alfred. Og den nye champion. Den nye. Det er Damian. Damian får sin hævn. Efter alt den trash talk på sociale medier. Efter alt den trash talk til pressemøderne. Damian afslutter simpelthen kampen i 5. runde. Efter de begge to har gennemgået så meget smerte i den her kamp. Men så meget forbedring. Især for Damian i forhold til første gang. Fuldkommen fantastisk. Og vi ser simpelthen Alfred totalt nederlig. Er ikke engang vundet op endnu. Her har vi Bruce Buffer med den officielle
Ja, som vi ser Big Daddy, kæmpe tillykke, vinder simpelthen det her bælte.